Når man når den 1. april, så har vi jo længe glædet os til, at vi skulle afsted. Og som regel er det iskoldt og meget, meget dårligt vejr, men som fastlægger, det kender du sikkert til selv, der kan vi slet ikke vente med at få slået det hele op, så vi kan sidde og hygge os. Selvfølgelig er der nogle år, hvor vejret er meget, meget bedre end andre vejr, og det betyder jo rigtig meget for helhedsopfattelsen af hvordan vi har haft det. Men generelt så er det en herlig ting at komme i gang. Også hilse på vores kammerater, som jo i store træk er de samme år efter år, når vi kigger os rundt omkring, for ligesom for at høre, hvordan er det gået jer, siden vi sås sidste oktober. Og så pludselig så er vi i gang igen, og så bliver det jo disse helligdage med påske, pinse og så videre. Så kører sæsonen i gang. Pladsen her er en meget stille plads i forhold til, hvad man ser rundt omkring. Altså her er der ikke meget tyvhej og ballade, og selvom der er næsten fyldt, så er der altid ro på pladsen. Så jeg vil sige, vi synes jo, at jo flere strøgkunder, som man kunne kalde dem, der kommer, jo hyggeligere er det egentlig. Og det er i hvert fald en skærende kontrast til starten på sæsonen i april måned, hvor man kan ligge helt alene hernede en weekend uden at se andre. Vi siger jo pænt godmorgen og god aften, når vi møder nogen, og de fleste af de udlændinge, der kommer, de siger jo hej. Det synes de, det er det danske ord. Og de identificerer sig med os, hilser på os og synes, det er hyggeligt. Min generelle opfattelse er, at vi aldrig står i kø for at komme på badeværelset. Der kan være en uheldig situation, hvor der måske er en lejrskole eller et ryk ind af et eller andet hold, at man så kan komme til at stå lidt i kø. Men hvis man medtager de gamle og de nye toiletfaciliteter, så kan man altid finde et sted. Da vi i sin tid valgte, at vi skulle finde et sted, hvor vi ville ligge som de såkaldte fastliggere, og det går lang tid tilbage, det er 20 år siden. Det var dengang campister tilhørte socialgruppe 5 og gik i netundertrøje og var ligesom Onslow fru Hyacinths svoger. Men dengang, der gik vi direkte efter at finde et sted med vand. Vand og natur omkring os, og det er også årsagen til, at vi er her i dag. Vi har en pragtfuld udsigt her.